Velkommen til Blue Bay Marine. Mit navn er Lars Skyrum. Så jeg er faktisk ikke på arbejde. Jeg er sydpå i Italien sammen med min familie, hvor vi som campister ligger her ved Gardasøen. Herinde i teltet er der, ja, den har sprunget skalaen, så der er i hvert fald 40 grader. Og i den forbindelse så har man altså brug for noget, der skal være koldt, om det er noget at drikke, eller om det er madpakken, eller hvad det er. I den her forbindelse har vi taget en VEG 55 med fra Blue Breeze, som er flagskibet i denne her serie. Man kan sige fælles for alle Blue Breeze produkterne, det er, at det er med kompressorkøleskab. I denne her konkret har den feature, at du kan simpelthen køre rundt med den. Den er på hjul heromme bagpå. Men derudover så har den også et batteri heromme på bagsiden, som gør, at du rent faktisk kan tage den med et eller andet sted hen ud i det fri. Og så har I faktisk i snit op til 6 timers køling på køleren her. Den her med 2 forskellige kamre. Der i det her tilfælde har vi 2 til 5 grader hernede i det her rum. Så det vil sige, her har vi, jeg er jo campist, så der skal jo være en brikvin. Men ellers så har vi lidt vand og lidt ting og sager. Og det er altså godt dybt det her rum. Herover, og der er selvfølgelig lys i også, ikke mindst. Over i den anden side her har vi køledelen, og den er lige nu minus 15 grader. Husk på, at der var plus 40 grader herinde i forteltet. Det her er simpelthen en køler, der udkonkurrerer alt andet, der er på markedet. I kvalitet, i anvendelighed, i pris. Find meget mere om den her og alle de andre i serien på vores webshop, Blue Bay Webshop. Vi ses. God sommer.